Godmorgen. Har du fået skiftet dit ble i dag, Ellen? Jeg har ikke ble på. Jo, det har du. Nej. Jo, jeg kan se, at der er kommet lidt ud på din kjole. Jeg synes, vi skal have skiftet dit ble. Nej. Jo, Nej, det bliver jeg har vi ikke nødt til. ble på. Jo, det bliver vi lige nødt til at komme med mig for skiftet blæen, Ellen. Det skal du ikke bestemme. Nej, det... Jeg ved en lærkerede, jeg siger ikke mere. Kan du huske den anden? Det kan jeg godt. Den findes på en hede, et sted som ingen ser. Du skal synge med. Ja. I reden er der unger, og ungerne har du. De pipper, de har tunger, og reden er så lun. Nu skal du lige sætte dig ned her. Vi skal lige have taget den anden op her, ikke? Tag lige nogle handsker på. Hvad så, har du været ude i dag, Ellen? Ja. Har du Lidt. været udenfor? God tur. Ja. Var det godt vejr? Det var godt. Nå, det var godt. Vi trænger til godt vejr, ikke? Her i Ja. foråret. Det har regnet. Det har regnet det, Ja. det skal, ikke? Ja. Jeg vil gerne ud i en kolonihave. Har du kolonihave? Det kan du smule, jeg har. Hvorhenne? Oppe ved VA-centret. Nå. Ved du, hvad det er? Ja. Ja. Vi havde også kolonihave, da jeg var barn. Nå. Hvor var det hen? Var det i Tyrkiet? Det var der omkring. Så fik jeg kjolen af det hele med. Så sæt du dig bare her bag. Ja. Så. Sådan. Så tager jeg lige den her. Det var da en rustik sko, du har fået på her. De er gode. Ja, de er gode, når man skal ud, ikke? Ja. Så sætter vi lige den her over. Jeg tror lige, jeg tager nogle nye handsker her. Ja. Og så får du lige lidt en klud her med vand og lidt sæbe. Så kan du tørre dig selv her Ja. ned mellem benene, ikke? Ja. Hvad så, skal du ud igen i dag? Hvis vejret er godt. Ja, det tror jeg, det er. Jeg tager lige lidt af det her. Ja. Men nu er det weekend. Skal du så have besøg? Kommer din søn? De kommer ikke så tit. Nej, men de kommer der nogle gange. Af og til, men Ja. ikke så tit. Men det kan da godt være, at de kommer her i weekenden. Nej. Skal du se, vi tager den fikse model her. Ja. Det er det ikke lige tid til. Se her, hvis du holder op i kjolen her, ja. Så, så kan du godt rejse dig venligt lidt. Jeg tager lige din rollator her. Og så skal du se. Så må vi hellere bremse den her. Ja. Den vejer herned. Så er jeg sikker på, at du ikke falder, ikke? Så. Ja, så rejser du dig bare op. Sådan. Og så tager jeg lige den her op. Ja. Det er sådan en fin kjole, du har. Tak. Den er gammel. Er den gammel? Ja, den er rigtig gammel. Nå. Kan du huske, at vi sang den der? Se min kjole, den er rød så. Hvad for det kan noget? jeg godt. Den er Alt rød. hvad jeg ejer, det er rød som den. Ja, Det er fordi jeg elsker alt det røde, og fordi et postbud er min ven. ja Tror jeg, det er den fint. kan jeg godt huske. Se min kjole, den er grøn som, hvad for noget? Græsset. Græsset. Ja. Alt hvad jeg ejer, det er grøn som den. Det er fordi jeg elsker alt det grønne, og fordi en gang.
Ja. Fint. En gang. Så stoppede den lige her. Ja. Hvad tænker I, når I ser jeres scenarie nu på video? Er der nogle ting, I får øje på, der gik godt? Eller er der noget, I vil gøre anderledes? Eller? Jeg tror godt, jeg kunne have set lidt mere skræmt ud. Du kunne se lidt skræmt ud. Ja. Ja. Jeg synes, det var svært. Ja. Men prøv lige at holde fast i, vi prøver lige først at snakke om, hvad synes I fungerede godt? Samarbejdet. Samarbejdet. Ja. Før vi tog filmen, ikke, så skulle vi lige samarbejde først, hvad vi skulle gøre, vi forskellige. Ja, vi lavede lidt sådan et manuskript egentlig til, hvordan vi ville gå i gang med videoen. Så jeres samarbejde omkring at lave det her scenarie, det gik godt. Hvis I så kigger på selve scenariet, og det I gjorde, altså den måde I håndterede Ellen på, og hvad fik det til at fungere? Eller jeg tænkte på, altså det er jo sådan en kunstig situation på sådan en skole, men det er alligevel utroligt, hvor hurtigt man kommer tilbage til der, hvor man var på plejehjem. Ja. Altså, det er fuldstændig ligesom, jamen det kunne være en af dem, og så er det bare lidt mere primitivt her, så trusserne, de var for små, og jeg kunne ikke få handskerne på for de 2 år gamle, og sådan noget. Men det er ligesom, er det ikke rigtigt? Man er næsten sådan tilbage. Det var også ligesom, jeg så det som en læringssituation, og tænkte, nå, gør hun sådan? Når hun var ved at tage blærerne af. Og hvad tænkte du, Karoline? Tænkte du, at der var nogle fif, eller tænkte du, at du ville gøre det på en anden måde? Ja, men også den måde, hun snakkede til hende på, og sagde, nå ja, det kunne man godt bruge, eller også det med sang og sådan, Ja. Det synes jeg. Og hvis man, så I har nogle oplevelser ude fra praktikken, så det virker så meget naturligt at være i situationen. Men bruger I noget viden, så ud over det, jeg har oplevet det, er der sådan noget... Altså prøv at filme med de der rutiner, som hjælperen har med, at hun spritter sine hænder og tager handskerne på og sådan noget. Og også det der med rollatoren, at... første klip, der glemte hun nemlig at bremse, og så skulle Ellen, så gjorde Ellen det selv, men det ville Ellen jo ikke gøre i virkeligheden selv, så der skulle vi lige tage scenen om, og så skulle Lise sætte den hen igen og bremse for hende og fortælle hende, nu bremser jeg lige, så du falder, for at gøre hende opmærksom på det. Så man kan sige, I øvede lidt scenariet, ikke også? Altså før, så på den måde. Så hvis vi nu kigger lidt på hygiejnen og det der med at spritte, hvad ved I om det? Hvordan er det, man skal gøre det? På hygiejnekursus, og det er noget med at spritte af, inden man tager handskerne på, og spritte af, efter man har haft handskerne på, fordi det er nemlig rigtigt. At der har været alt muligt. Og hvorfor er det, man skal det? Hvorfor skal man spritte hænderne af, når man skifter? Jo, men det er jo for, at man ikke overfører bakterier. Altså, bakterierne dør jo af spritten. Ja, det gør og så tager man handsker på, og så er det jo et godt, saftigt miljø for bakterier, så der er det faktisk endnu vigtigere nærmest, når man tager dem af igen. Præcis. Så der er nemlig noget med den varme, der, og så den fugt, der er i de der handsker, så sker der noget. Ja. Så hvis jeg sådan skal prøve at sige noget, jeg fik øje på, tænkte I noget omkring arbejdsstillinger? Var I sådan lidt opmærksom på det? Eller? Vi snakkede om efter. At de kunne nok have været lidt mere ergonomiske. Og hvordan laver man ergonomiske arbejdsstillinger? Jeg tænkte bare der, hvor Lise går ned foran kummen, helt ned i knæ, at der er mange steder, man har en lille stol, hvor man kan sidde på plejeren. Så man ikke behøver at være i den stilling for sin knæ også, og ryggen helt dernede. Og i det hele taget, så er det tit en god idé at gå tæt på folk. Fordi at meget af det, man gør, det er ligesom der med rollatoren eller sådan noget, man tager den herude, og det er jo altså kraft gange arm, ikke? Altså det er ufattelig mange kræfter, man skal bruge på det. Ligesom at når du skulle lige over til vasken, og så skal jeg lige hjælpe dig. Altså, i stedet for, altså, jo tættere man går på folk, jo mindre skal man faktisk bukke og bøje sig. Altså. Det er rigtigt. Jeg havde også en skraldespand, der stod lidt langt væk, så lige så det faktisk skal jo gå også 3 skridt bagud for at nå skraldespanden.
Og det der med, at det går galt, når du egentlig skal snakke med Ellen, hvorfor fungerer det ikke? Jeg synes, det er måske nok for opstillet, tror jeg. Ja. Så når man er ude i den virkelige verden med det her, og kommer til at møde en borger på den måde, så det bliver opstillet, fordi jeg også øver jer her, men kan det også gå galt ude i praksis? Det kan det godt. Ja, på den måde. De svinger jo meget fra humør til humør fra den ene dag til den anden, eller time til time i hvert fald. Man ved ikke, hvor man har den. Men du kan jo det også, har jeg da oplevet i hvert fald. Du kan også være deres bedste ven i 1 minut, og så går du 5 minutter derfra og kommer tilbage, og så er de mega sure. Så kender så er de du den samme, så er du lige pludselig den irriterende hjælper, fordi du skal hjælpe dem med noget, eller som de ikke har lyst til. Ja. Men det er også det der komme bag på hende. Ja. Altså, at man ikke har øjenkontakt, og altså, at der kommer. Altså, jeg tror, der er mange demente, de bruger meget energi i deres hjerne på at finde ud af, hvor de egentlig er. Og det er lidt som at gå i søvne, forestiller jeg mig nogle gange. Det der, man går i sin egen verden, og man prøver at rode rundt i den, og så pludselig kommer der noget bagfra, fra en helt anden verden. Og det er jo i sig selv, det er, gå nu væk. Altså, skræmmende, ikke? Eller det føles som en trussel også for borgeren, hvis de ikke føler sig trygge. Og det der med, at I lige sådan reflekterer over det, jeg tænker, er det vigtigt at have den her viden, eller lave de her tanker omkring borgeren? Hvad kan I bruge det til? Det er helt sikkert. Det er en god viden at have noget om borgerne, i hvert fald demente borgere. Hvordan man skal kontakte dem, og hvordan man skal nærme sig dem. Det er meget vigtigt, synes jeg. Og kan I bruge lidt flere, kan I bruge nogle af de fagbegreber, vi har arbejdet med her de sidste par uger ind i det her omkring kommunikation? Er der noget, I sådan kan bruge af det? Man skal ikke snakke for meget til den. Faste, klare beskeder, det er det bedste. Og så øjenkontakt med den, nærvær. Ja, præcis. Ja. Så der er nemlig noget omkring den her kommunikation. Ja. Og jeg tænker, du guider hende også lidt, Lisa, ikke? Altså sådan, vi skal den her vej, og så der også noget det. Ja, altså det er, hvad man skal sige, kropsligt, fordi det tror jeg, altså giver tryghed, hvis hun er tryg ved en, og så behøver hun ikke at tænke på det. Nej. Og så prøvede jeg også sådan bevidst, sådan ligesom at sige, der er nogle ting i sangen, jeg ikke kan huske. Altså bare et ord, for ligesom, kan du komme med på det? Altså fordi så det bliver sådan en vinder, ikke? Hvis men det er ligesom græsset. Nå ja, græsset, ikke? Ja, altså. Der kom der noget. Ja, det er en god situation. Ikke også? Ja. Hvis nu I stod i den her situation i virkeligheden, er der så noget, I vil gøre anderledes? Jeg tror, det kommer ind på, at man kender personen, og hvordan man kender dem. Altså, hvis man kan referere til noget andet, eller også det der, nu klippede vi en scene ud, hvor altså der kunne det godt se ud nu, som om, at vi nærmest bare kastede hende ind på toilettet, uden hun vidste. Altså, fordi vi klippede den scene ud, der sagde, vi går lige ind og skifter her. Altså, så vi havde sagt det, at hun er med på den. Jeg vil bare sige, at det var ikke sådan en overgreb. Nå, du lagde ikke mærke til det. Altså, vi har sagt det, men hun er gået med til det, ikke? Og det er meget vigtigt i hvert fald, at man ikke, altså, nu står vi lige pludselig under bruseren. Altså, sådan skal det jo ikke være. Altså. Så den der opmærksomhed på, at det ikke er et overgreb. Ikke? Det er rigtig vigtigt. Og vigtigt at forklare hele tiden, hvad man gør, fordi at, det tror jeg også giver en tryghedsfølelse for borgeren, eller for Ellen, at man siger, nu gør vi sådan og sådan og sådan, for trin. Ja. Og når du egentlig giver nogle eksempler på det, så tænker jeg også netop den her måden at gøre det på, også, det er faktisk rigtig vigtigt. Har I lært noget ved at lave den her øvelse i dag, det her scenarie? Og er der noget læring? Det er der. Når man gør det, så lærer man mere, synes jeg. Også med det fejl, man gør under scenen. Så I får øje på det, eller I ser det. Ja. Jeg synes også, det var sjovt at se en selv, altså i situationen. Ja. det er nemlig også, skræmmende.
Så det er fint. Så tænker jeg, at det er det. Men mindre I har noget, I lige kommer i tanke om til sidst, som I godt filmet er kommet... Ja. Uden at ryste. Ja. Det er det. Ja.